Hej, jeg hedder Morten Bylov, og jeg arbejder ved HCS som renovationsmedarbejder. Klokken er 5:30 om morgenen, og Morten Bylov er lige mødt ind på arbejde. Her fra pladsen tager vi med ud for at tømme de mange skraldespande. Det er denne her, vi kører rundt i for det meste. Jamen, altså i dag der har vi 550 tømninger ude i Tilst. Godmorgen. Længden på Mortens arbejdsdag varierer. Det kommer jo meget an på længden af turene. Det ligger mellem 12 og så 3. Morten har ikke altid været skraldemand. Jeg startede med at arbejde som ejendomsadministrator. Og så på et tidspunkt, så havde jeg fået lidt nok af det job, så jeg ville prøve noget andet, og så kom jeg tilfældigvis ud og være vikar som skraldemand. Og så blev jeg bare helt bidt af jobbet. Og Morten ved lige præcis, hvad der bed ham. Jamen det er helt klart den frihed, du har, og så, så selve motionselementet i det. Den med, at du bevæger dig så meget. Og motion er der nok af, når man har tømning på tømning på tømning på tømning på tømning. Efter jeg havde jo lige 3 måneders pause, cirka, hvor jeg ikke kørte skrald. Og de 3 måneder, der tror jeg, jeg tog 7 kilo på eller sådan noget. I Mortens branche går man væsentligt flere skridt end gennemsnittet. Helt præcist hvor mange er han dog ikke sikker på. Mit bud vil være, at det ligger mellem 20 til 25.000. 10, det er vi i hvert fald over. Klokken 12 er de 550 skraldespanden tømt, og Morten kører tilbage mod pladsen efter en vellykket arbejdsdag.